Charbol grill. TG 47. Med forhøjer med pizzalem på. Og en rotisserie, der går hele vejen igennem selvfølgelig. Der er plads til nogle kyllinger her. Så er der kommet hold bagekartofler med på grillen. Kyllingen står snor. Jeg har sat en bakke under med lidt vand for at samle lidt op, så der kunne være lidt sovs til sidst. Så nærmer det sig, der er middagsmad. Kyllingen på rundtoppen. Og et par rigtig gode bagekartofler. Så skal der bare syndes med hvidløgssmør. Det fungerer super godt, rotisserie her fra Punktum Design. Må vi se en af dagene, så bliver det på pizza her. Igen den fine låge. Pizzaspaden er også kommet.